Her vil vi gerne hos campingspecialisten præsentere vores Averso 560TK komfortmodel med udstyr som stabiliform, støtteben, alufælge og let hammerslået sigeplader. Lad os gå ind for at se i vognen, en dejlig rummelig køjevogn. Så er vi kommet ind i vognen, hvor vi kan fremhæve en dejlig stor dobbeltseng her. Dejlig med skabsplads over sengene. En anden lille god detalje, som ikke ses i mange vogne. Et dejligt hyldeskab her for enden af sengene. Vognen er også med udtræksskab, hvor man kan bruge det til mange gode ting. Et dejligt lille jalousiskab her, også med hylder. Gulvvarme i vognen. Dejlig stor rundsædegruppe. En anden god detalje, som dog er ekstra udstyret på den model her, det er det store køleskab, 190 liter. En dejlig ting, så man kan holde sin madvarer kold til den store familie. Det nye køkken her, hvor man har ført regulationen til gassen ud, så det er nemt at komme til. Dejlige store dobbeltskuffer her til bestik, og hvor man kan have mel og konserve, så hvad man ellers har med på ferien. En dejlig store rum. Her er håndvask med en lille plade på, så man kan bruge det til afsætningsplads. Og naturligvis lidt overskab her over køkkenbordet. Så har vi her bag ved sædegruppen to dejlige store køjer med koldskumsmadrasser. Kan rulles for både under- og overkøje. Så går vi ind i badeværelset. Dejlig stor badeværelse. Hvor jeg kan fremhæve brusekabinen, som ikke får så mange køjevogne. Det nye moderne håndvask, hvor den er hævet op over bordet. Og dejlig med skabsplads. Mulighed for at hænge sine håndklæder. Toiletholder og igen over toilettet et dobbeltskab. En fantastisk rummelig køjevogn, hvor der er mulighed for 6 til 7 sovepladser afhængig af hvor gammel ens børn er.